Hvad så sammen, og velkommen til en video. I dag så sidder vi inde fra Badline af, og ja, vi skal til at spille noget UHC Meetup. Så ja, nej, undskyld, det er mig, der vrøvler. Vi skal til at spille noget Arena PvP. Så ja, jeg har spillet lidt herinde, og jeg spiller lige nu uden musemåtte. Det er pænt rip. Ja, jeg tror lige, vi klipper til vi er inde i en bulldozer battle. Vi er simpelthen inde nu, og vi har mit setup her. Startgapper ikke. GG. Så fik vi den. Vi er Silver V lige nu. Men vi er snart oppe i det, der hedder Silver IV. Og vi er op imod ham igen. Smash godt. Jeg tror lige, vi startgapper. Han var rimelig okay. Skal jeg med her? Det er synd. Man kan godt se, at han ikke er så trænet her på Badline. Yes, GG. Og jeg tror, vi er i Silver IV nu. Nej, den her kamp er en afgørende, om vi kommer i Silver IV. Så det bliver jo spændende. Kommer imod Not Placed, der hedder Magic Case. Ikke lige hvorfor den der billede lyd kom. Jeg har fået et nyt headset, kan I nok godt høre. Skulle i hvert fald meget godt kunne. Får lige dobbelthændet på den der. Kan vi vinde den? Det kan vi, sådan. Vi er Silver IV. Det er nice. Vi er simpelthen Silver IV, og der kom noget sølvregn lige før det. Var så dumt nok til at klippe ud, men okay, vi er oppe imod endelig en, der ikke er not placed. Silver V. Jeg tror, vi er cirka på niveau. Jeg synes, jeg er rimelig god i dag. Fuck. Vi vinder. Sådan. Det var en stærk sejr, det der. Ja, jeg skal lige se. Yes, jeg recorder det hele. Det tjekker jeg altid. Nå, okay, vi kommer op mod den samme modstander igen. Han var rigtig, rigtig god. Nu kan vi se, om vi kan tage ud igen. Vi startgapper.
Ah, fuck. Fuck. Vi hætter. Han prøver bare at red spammer. Wow, han får hits. Wow, det her det kommer til at gå rigtig ondt, hvis jeg taber den her kamp. Vi hætter. Vi vinder. Intens kamp, lige der. Jeg var meget stille der. Ja, jeg tror, vi tager en sidste losing match. Mod Bedir, tror jeg, det udtales. Og så slutter videoen altså. Det kunne selvfølgelig være lækkert, hvor vi med en episode uden loses. Ude i vores lava. Jeg tror faktisk, vi taber den her. Wow. Så taber vi den der. Vi taber den der. Nej, vi tager sgu en til. Wow, en gold 3. Hold op. Okay. Det bliver slet ikke rigtig nemt, det her. Jo, det gør man. Vi vinder easy peasy. Ej, okay. Det her, det bliver rigtig svært. For mig. Ja, vi taber. Til en gold 3. Jeg vil i hvert fald sige tusind tak, fordi at I gad at se med på den her Battleline-video. Jeg håber, I vil smide et like og abonnere. Og så må I have det rigtig godt, til vi ses igen. Og hej.